Ja, vi går til næste phone break, hvor vi vil ringe til en, som hedder Kasper, hvor vi beskylder ham for at lave pølser i vejkanten. Du kan høre Alex, som sidder og griner der. Er det sjovt, Alex? Ja, okay. Så bliver det spændende at se, hvordan han reagerer. Og nu ringer vi. Tag den. Ja, hallo? Ja, hallo, det er Mathias fra Assens Politik. Ja, goddag. Jeg har en meget en sjov sag, jeg gerne vil tage med. Okay. Og det handler om, at vi har fået nogle anmeldelser fra to forskellige folk, om at de har set dig sidde og skide i vejkanten. Skide? Ja, det er en meget sjov sag, men jeg har ikke lige frem skidt i en vejkant. Okay, så det skete af Østergårdsvej. Og så må du jo fortælle mig, om du bor på Østergårdsvej. Bor du på Østergårdsvej? Ja, det gør jeg. Men jeg har et toilet, og jeg skider gerne i toilettet, og ikke ude af vejen. Okay, så er det bare det, at en af bilisterne tilfældigvis har taget et billede af dig. Og det jeg prøver at sige, det er, at vi kan se det er dig. Vi har et billede af dig. De nærmeste har fortalt os om dig. De har set billedet, og de har fortalt os om dig. De har givet os dit nummer og din adresse. Okay. Så vi ved ligesom det hele. Vi ved, det er dig. Ja, okay. Så du kan ikke forklare dig ud af det, altså. Nå, men jeg lyver ikke, og det lover jeg. Ja, det er ligesom tomme ord for en politimand. Forstår du det? Altså, det kan godt være, at du ikke lyver, men er det så ikke lidt underligt, at vi har et billede af dig? I den blå trøje, i de sorte bukser, hvor du sidder og skider. Jo, men hvor så du mig sidst? Så du mig i går, eller... Jeg har ikke set dig. Hvem er så? Det er nogle af dine venner, der har anmeldt dig. Mine venner? Så du kan heller ikke stole på mine venner mere. Det var da utroligt, mand. Niks. Og nu skal du høre her, mester. Jeg sender en regning, og den bliver ikke billig. Nej. Jeg betaler ikke nogen regning for noget, jeg ikke har gjort. 1.200 kroner, det er hvad du skal betale. Du kan få en krone. Det går ikke. Det er ikke nok. Du kan rende og hoppe, mand. 1.200. 1.200. Det. Ved du hvad? Sådan noget, det har jeg ikke bare lige i baglommen eller noget som helst. Okay, så skal du bare lige høre her. Hvis de penge ikke er betalt inden søndag, jeg mener inden søndag, 27. maj, Ja. år 2012, Ja. efter Jesus Kristus, Ja, detalje. så er det i retten. Nå, men det... På søndag er det i retten, hvis du ikke har betalt. Hold kæft. Lad mig tale ud. Hvad sagde du? Sagde du? Bad du mig lige om at holde kæft? Nej. Hvad sagde du så? Hold bøtte. Nå. Okay. Nu forklarer du mig lige, hvad det er, du vil sige. Jamen, jeg har ikke så meget at sige, men jeg dukker i hvert fald ikke op til retten. Så kommer det altså til at betyde fængsel. Ja, men altså, det kan ikke få mig. Kan ikke fange mig. Der er jo en hel masse, der er blevet uskyldigt dømt. Hvordan ved du, at det ikke kunne ske med dig, altså? Jeg var der ville bare tage skylden og betale den regning. Jamen, det gider jeg ikke. Jeg lyver ikke.
Det... Hvad... Skal vi... 1.200 mindst er det, du skal betale. Du kan få en fransk hotdog, mand. Jeg kan slet ikke... Du sidder og snakker med en politimand. Du er så flabet. Ja, men sådan har jeg altid været, lige da jeg kom ud fra min mors mave. Nu hører du efter her. Har du nogen venner? Ja, Meget underligt. Hvordan kan du snakke sådan der til folk? Har du ingen respekt? nej, det... Du er godt nok flabet. Folk er bare... De fatter bare ikke noget nogle gange. Ved du hvad? Hvis du ankommer i retten, så skal du nok også rende i fængsel på det flabede der. Det er det eneste måde, du kan undgå det her. Det er fandme at skyde dig selv. Og det tror jeg ikke, jeg er den eneste, der vil blive glad for, hvis du gjorde. Hallo. Jeg kan milde dig for det der. Du kan ikke melde mig for en skid, når jeg er politimand. Vil du melde det til mig så, eller hvad? Jamen, du sidder og siger, at du vil blive glad, hvis jeg skød mig selv. Ja. Det vil jeg så også, når du skal sidde og være sådan en flabet en. Er du 2 år gammel, eller hvad? Nej, men Hvor gammel er du så? jeg er 29. Så opfør dig som en som 29. Bare lige pækhoved, mand. Snak ordentligt. Du skal ikke kalde mig pikhoved. Så du ved ikke, at jeg kalder dig pækhoved. Hvad er pækhoved? Nej, pikfjes. Du skal ikke kalde en politimand pækfjæs. Det bestemmer mig selv. Jeg tror heller ikke på, at du er politimand. Ja, hvem fanden skulle jeg ellers være, mand? Skulle jeg være djævlen, eller hvad? Ja, det kunne det godt være. Det kunne også godt være, sikkert bare sådan en eller anden lille barnlig møgeunge, der sidder og laver telefonfis. Prøv at høre, det her det er ikke telefonfis. Du ankommer i retten, eller sætter i fængsel. Det har intet med telefonfis at gøre. Nå. Men jeg ankommer ikke. Og sådan er det. Nu, jeg gider ikke mere. Jeg smadrer dig. Hvad? Var det en trussel til en politimand? Ja. Jeg ligger på nu, jeg kan ikke... Jeg får sendt bøden. Hvis du ikke betaler den, så er det retten. Forstår du det? Farvel. Ja, ja. Vi ses. Ja, det var så den næste phone break. Som I kunne høre, så skændtes han med os rimelig lang tid. Ja, han vil ikke rigtig stoppe.